Hvis jeg sådan skulle give et råd til de steder, hvor man skal til i gang for så at være klar til august 2014, jamen så vil det være, at pædagogerne sætter sig ned og sammen bliver meget klar på og bevidste om, hvad er det, vi kan, hvad er det, vi kan bidrage med, hvad er det for nogle styrker ved vores profession, som kan bidrage i forhold til den samlede dag. For den samlede dag for børnene er jo ikke en dag, hvor man bliver undervist fra klokken 8 til klokken 3. Der foregår jo alt muligt andet end undervisning, som mange andre end faglæreren er gode til at snakke med børnene om, er gode til at se, hvad det er for nogle behov, der er.